Hvad synes du om gratis psykologhjælp? Jeg synes det er også. Jeg synes man skal have lov til at betale for psykologhjælp. Hvis man har brug for det, så skal man bare finde penge selv. Men jeg synes det er godt for dem, som ikke har penge til at få gratis psykologhjælp, som virkelig har brug for det. Og altså ligesom hvis hospitalet skal være gratis at komme ind, fordi man betaler skat for det, så synes jeg også, at psykologhjælp skal være det, fordi det er jo på en måde det samme. Det var meget godt, fordi der er mange folk under 25, der har problemer. Jeg synes, det er en god idé til, hvis man er under 18, men hvis man er over, så synes jeg ikke, fordi at psykologerne skal også tjene lidt ud, så de kan. Ja, jeg synes, det er en god idé, fordi at der er mange, der nok ikke har råd til det. Jeg synes, det er en ret god idé. Jeg synes, børn med problemer skal have en chance for at komme til psykolog i en tidlig alder. Jeg synes faktisk, det er en rigtig god ting, fordi at hvis du nu lever i en familie med en enlig mor, og hun så er alkoholiker, og hun bruger så alle pengene som på sprut, så synes jeg faktisk, det er en rigtig god ting, fordi at barnet må jo ikke have det særligt godt med det. Så synes jeg, det er fedt, at de så kan få gratis hjælp, så de skal bruge penge til det, hvis de ikke har særlig mange penge til det. Jeg synes, det er problematisk, fordi at igennem skattepenge er det faktisk dyrere end privat. Det vil sige, at når du får en psykolog, der har et ydernummer, så bliver det faktisk dyrere end en privat person uden et ydernummer. Så det er min mening. Så du tror ikke, der vil være flere unge, der vil gå til psykolog, hvis det var gratis? Nej, det tror jeg ikke. Der er det der med, at man går til psykolog, så er der sådan et rygte om, at så er man underlig eller noget. Ja, helt klart. Men man gider ikke at betale for psykologhjælp. Fordi man vil helst beholde sine penge mest muligt. Ikke altså, jeg tror, det vil stige ved en vis grad. Ja. Der er mange, som har brug for hjælp, som bare ikke har råd til det. Ja. Ja, det tror jeg, fordi at det er rigtig dyrt. Så vil det ikke koste noget, så vil Så vil de det kan godt være, jeg tror det sikkert, det vil, fordi altså, det koster ikke penge, og det er nødvendigt. både og, fordi det kan jo godt være, at der ikke er særlig mange, der har brug for det, som ikke har penge til det. Men ja, det er der nok. Det tror jeg, der er. Hvis der er nu familier, nogen der har det svært, men de ikke har penge til det, så tror jeg faktisk... Ja, det vil jeg tro, men jeg tror ikke, at de vil engagere sig lige så meget, hvis de selv gav en firmand eller lidt ekstra psykologhjælp, fordi de selv har betalt for det. Så i virkeligheden, så tror jeg ikke, engagementet er der så meget for de unge. Okay. Enhedslisten gør ikke for gratis psykologhjælp, både til unge under 25, men egentlig også som udvidet sygesystem. Desværre er der rigtig mange i dag, der går noget med stress, der går noget med angst og depression. Det er dels en del af vores økonomi. Vi kan jo se i dag, at fordi vi presser arbejdere mere og mere til at arbejde hårdere og hårdere, så er der også mange flere, der går ned med nakken. Blandt studerende kan vi jo også se, at karaktermæssigt og stressen der, den gør, at der er rigtig mange, der går ned med stress allerede i en ung alder. Og det kan være ødelæggende for folks liv, bare på kort sigt selvfølgelig, at de er syge, men også i forhold til, at man kommer uden for uddannelsesforløbet. Man kan måske have svært ved at komme ind i det igen, ens karakter falder, og så kan man ikke komme på universitetet. Og derfor er det nødvendigt, at vi bliver meget bedre til at forebygge og hjælpe dem, som er i farezonen for at blive syge. Det sker desværre ikke i dag. Ja. Det er sådan, at hver tredje dansker bliver på et eller andet tidspunkt i deres liv ramt af en psykisk sygdom. Og det er alt for mange. Og det bliver vi nødt til at hjælpe. Vi bliver nødt til at hjælpe de her mennesker, men når vi prøver at hjælpe dem, så står de helt alene med regningen. Det er sådan, at hvis du skal have brug for en psykolog, så skal du betale hele 300 kroner per session for den her psykolog. Og det er der rigtig, rigtig mange mennesker, der ikke har råd til. Vi ser rigtig mange unge. Og derfor bliver vi nødt til at ligestille psykiske og fysiske sygdomme, og på den måde gøre psykologhjælp gratis.